weekend vil jeg sige det igen. Om ingenting er ikke nødvendigt for hans servicerer eller ret så behendigt. Svinder på røde kinder, hjerner tilpas, finder navigerer med sin indre kompas som Steve finder. Fuld fart, men hvor kommer han fra? 2 grammer fuld om men der er så tvar. Han er meget, meget til Versailles. Spiller hele vejen rundt i din radio. Hvis du brænder jeg, får du Paladio. Så fald på krig nu foran din radio. Jeg rejser gratis med fly til Gran Canaria. Pakker ikke tøj, kun i grammofon. Hvis du mangler Bobby Bills, så er han helt kanon. Og solen skinner på ham, når han scratcher, han er altid brun. Du er heldig, hvis det står en træ, vil du gerne melde det. Hvor mange gange skal man ikke kan smelte. Er der nemmere at stå der, du er heldig, hvis der står en træ, vil du gerne melde det. Ja, kom nu alle sammen, det er lige begyndt. Du skyller din mund med pebermønt, og hvis din krop siger stop, og går ned med brok. Sin øl her. Og vi kommer at få den i pausen. Og vi har tabt sine 3.000 Marie Kiks. I går der skete det, at jeg kom til at spørge, om der var nogen, der havde Marie Kiks med. Det var en stor fejl. Hvor mange har Marie Kiks med? Men vi er næsten superduer jo. Så vi overtager. Jeg skal passe på, hvad jeg siger. Altså, det kunne jo også godt være, der lå en masse snegle op. Jeg har ikke set nogen Christi snegle endnu. Det er okay. Ja. Det må vi selv tage med. Alle sneglene må I godt kaste her. Vi lukker sneglene ud bagefter. De kommer altid bagefter. Vi har rigeligt med kiks. Ja. Det var ikke snart. Skal vi komme videre? Ja, det var en, skal vi stoppe koncerten? Nej, det var en snegl. Det var en snegl. Jeg troede lidt var den. Skal vi slukke? Nej, det var en snegl. I mangler stadig snart Silla! Det er en gammel sang. Snart Silla snart!